AC Horsens manager Bo Henriksen mener, at Thomas Kortegaard kan spille, til han er 39 år gammel, ligesom Jan Heinze, 33 år. Thomas Kortegaard har skrevet under på en ny kontrakt i AC Horsens, som for fornøjelsen af ham frem til sommeren 2020. Til den tid vil Bakken have været i AC Horsens i 13 år, men hvis man spørger manager Bo Henriksen, så kan der godt være endnu flere år i. Thomas Kortegaard har været i klubben gennem mange år, og hans fysiske forudsætninger er fremragende, så jeg kan sagtens se ham gøre som Jan Heinze og spille, til han er 39 år, siger Bo Henriksen til klubbens hjemmeside. Han er med til at sikre kontinuitet i truppen, og han er en fantastisk fyr, der viser vejen til træning og præsterer på et højt niveau hver eneste gang. Jeg er både glad og stolt over, at han også er her de næste to år, siger Bo Henriksen. Thomas Kortegaard har indtil videre spillet 290 kampe for AC Horsens. Stream BRNBYF AC Horsens P. Eurosport Player Nikolaj Skovsgaard TF.